Det er ligesom at spille RP, det her. Her må du bare dræbe alt. Det er så sygt meget RP. Ej, nu stopper du, mand. Ej. For helvede, Kasper. Så holder man her stille og roligt kryds og tænker... Kasper, for helvede. Og så kommer politiet! Åh, de kommer efter os. De ser os, de ser os. Ja. Den går bare i stykker, den her. Herinde. Jo, det er der nu. Er det Kasper, der skyder, eller hvad? Ja, det er. Ja, det er Kasper, der skyder. And go! Men der kun på jer. Jamen, jeg er klar. Jamen, good joint. Nå, oh, nej. Skal vi bare gå i gang, eller skal vi lidt frem lidt langsomt? Hold nu kæft, jeg skulle lige... Jeg har inviteret dig. Spiller med Asger, Kasper, Peter, Nina, Peter, og Peter, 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 Peter og Peter. Peter, Peter Asger. Og Peter, Peter og Peter. Det er også et rigtig art dårligt spil. Spiller Fortnite altid. Nej, gør jeg. Han spiller det aldrig. Nøglen gør Jan, spiller det aldrig. Hold nu kæft, Kasper. Hold nu kæft, Kasper. Oh my god, du er så langsom til at join, man. Jeg får sit en lille bil, der gerne vil bolle af en vips. Bolle? Bolle, ikke folles. Kasper, jeg skulle sige til dig, at du var sjov. Jeg skal sige til dig, at du er sjov. For nu, helvede, så er vi klar. Kasper. Du ser stadig væk, men ha. Hvad fanden laver du, mand? Scanner til Eske. Ja. Scanner til Eske fik hun ikke fat i. Skal du have test, så bliver det til scanner til Eske. Nej, jeg vil ikke flyve den. Jeg vil godt flyve den. Lad mig flyve. Må jeg stå herop? Ja, god idé, Kasper. Gør det. Nej, gør det. Hallo. Slå, jeg skal flyve. Drenge, vi må kun bruge lyddæmpervåben her, og vi skal skyde alle kameraerne ned. Jamen, jeg har ikke lydvåben, skulle jeg til at sige. Nå, så... det var her, Dalle han faldt ned i trappen. Altså, Steffen, så skal du ikke hjælpe. Skal jeg? Nå, nej, det er rigtigt. Kasper, du skal ikke hjælpe heller. Jeg har lyddæmpervåben. Det er kun mig og Nikolaj, der kan det her. Det er jo den her, vi fejlede så mange gange. Okay, vi har vinder. Jo, Steffen, jeg tror, jeg kan droppe... Jeg fejlede 3-4 gange. Kan du det? Måske. Hvem er det, der står? Det er mig, der står foran her. Lige der. Oh nice. Går I ikke ned herinde? Jeg er i gang med at lyddæmpe på alle dem her. Jeg er i gang med at lyddæmpe på alle dem her. Okay. Jedes mal med schalldæmper schrauben essen. Ja, jeg er enig. Yeah. Okay. Så der er ingen lyddæmper på nogen våben. Jeg har lyddæmper på mange våben. Jeg skulle bare lige give Steffen med. Nej, hvem har afsløret? Ej. For helvede, jeg har sgu ikke afsløret noget. Ja, det var nok mig. Nej, det var Nikolaj, der gjorde det stød. Nå. For helvede, mand. Prøv nu lige. Hvad er det for noget lort, mand? Jeg har ikke lavet en skid, mand. Du larmen, så de kom og så dig. Det gjorde jeg da ikke. Nikolaj, kan du ikke bare lige tjekke, om du har noget med en lyddæmper på dit våben? Jeg havde lyddæmper på den der. Ja, så skal du jo gå ned og hjælpe. Kasper, for helvede. Jamen, sidste gang der lyttede jeg dem. Steffen, for helvede. Ja, men de skal bare nakkes med lyd. Er vi alle sammen med lyddæmper, ser det ud til? Ja, det har vi. Det er fordi, jeg har givet Steffen den der gun der. Den gun. Jeg ved ikke, om han stadig har den. Jo, det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Har du den ikke mere? Jeg har fået suppressor på sniper. Okay, Steffen, du får bare den her gun. Skal vi ikke bare lade slow klare det hele? Jo. Fuck da, ja. Go slow. Go slow. Go fast. Go slow. Gider ikke lige holde kæft, tak. Go Steffen. Go Steffen. Ja, jeg skal have dræbt alle dem her før. Go Kasper. Og sådan der. Beep. Oh. Hvad er det nu, man skal have? Ja, okay. TKB. Ja, vi skal have alle security guysene ud, altså med lyddæmper våben. Så I skal skrive på spil og kameraerne. Kasper, hold nu kæft med det der. Det skulle da Siri, der beatboxer. Det kan jeg godt høre, men jeg kan ikke høre, hvad Slow han siger. Du skal da køre, hvad der sker. Du skal bare spille. Ja, okay. Skyd de forkerte, og skyd de rigtige. Skyd gastanken også. BTK. Du skal bare gå ind. Nej, vi skal nakke dem. Det er lige gået ind. Jeg skulle lige til at ødelægge det der lort der. Jeg er fandme ikke gået ind. Ja, vi skal vente. Hallo, kommer I herhen eller til det gule? Ja. Du behøver ikke at stresse så meget. Nej, det tænker jeg også lige. Du stresser alt for meget. Hvad? BTK. Jeg kom ud af min fars tidsmandsjov.
Skal vi skyde dem? Nå, hvad vil du? Hvad godt, vil du? Jeg går ned til A og B, så må I andre jeg gøre noget. Jeg går ned til C og D. Det gør jeg også. I kan bare, ja. I kan bare blive op på anden etage, så skal vi nok tage det. Nej, nej, ja. jeg går med, ellers er det ikke sjovt. Nå, okay. Nå, jeg så har syg, men vi ligger ned. Kasper, hold ham ud, og lad være med at dø. Jeg dør med det samme. Jeg skal dø med det samme. Med det samme. Der er ingen tvivl. Jeg holder stand. Ja. De kan ikke få mig, fordi jeg er den bedste. Huah! Ninja. Med fire på det. En på hver sit ben. Bag på sidder halen fast og lommer. Og for at sidde og snude. Og når man rører ved. Kan Steffen mærke, om Max skulle have feber. Max han kan gøje alt han ser. Også ting. Den hedder Max. Men det gør ingenting. For han er en hund. Og jeg har fuldført hacking på A og B. Du bliver skudt på igen nu. Så. Hvor skal jeg løbe hen? Så jeg er bange. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg er bange. Du skal blive med den. Jeg kommer og hjælper jer der. Yeah. Høj, Chris, jeg kan ikke finde ud af det her lorthacking. Kan jeg gøre det? Kan du ikke gå hen til den anden imens? Hvad for den anden? Ja, der er en anden i den anden ende. Åh, er du sikker? Ja. Hvorfor kommer der ingen enemies? Det synes jeg er underligt. Åh, okay. Det er for tidligt, jeg sagde det. Kan du så ikke lige hjælpe mig? Jo. Kommer han nok. Select the flashing. Du skyder helt ned fra den anden ende. Hvad er det, man skal? Du skal bare følge det og tråde sammen. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg har ingen idé. Fuck. Åh! Woohoo! Kasper, vi skal ind til møden nu. Go to the exit. Steffen, der er ikke lige frem. Nej, der er ikke. Jo, okay, du løb så forbi ham. Ah, jeg blev skudt! Nej! Okay, du klarer dig. Fuck. Nej. Ej, noget lort. Ej, det må jeg sgu undskylde, guys, men jeg fik lige sådan en kugle i numsen der, og det kunne jeg bare ikke holde til. Ja, men Kasper, han skal altså gå med en af os, for han dør alt for nemt. Steffen døde lige nemt. Nej, folk. Ej, vi er færdige nu, vi skal bare hen til exit. Tag dem igen. Nej, vi er færdige. Nej, tag dem igen. Nej, vi er færdige. Men vi skal ind til exit. Prøv at fucking høre, hvor Steffen siger. Ja. Jeg har fucking spillet den her million gange her med. Ja. Nå, vi er døde her 3.000 gange. Snyd. Så vi har styr på sagerne. Ja, vi ved godt, hvor mange gange man kan genstarte. Ej, hvorfor er jeg sniper? For helvede. Et udmærket valg af våben, Steffen. Ja, det skal jeg lige love for. Hvordan går man op? Nå, jeg løber i det, ja. Det var speedy. Åh, Steffen, du løber ind i ringen! Steffen er på den gæstelist. Så skal vi op i helikopteren og væk. Ja, men nu er der jo lige motherfucker, så. Oh my god, jeg faldt ned for taget. Oh my god, jeg får stress af det der, mand. Jamen, det gør jeg. Jeg har sparet i fucking luften. Kan vi ikke her henad? I skal op til helikopteren. Jamen, gør man ikke det her? Jo. Op på taget. Kan man ikke gå op her? Jo. Nej, lad nu være. Gå nu hen på den fucking stige, mand. Kasper, kommer du her op? Ja, fuck i noget fucking hegn. Det er nok ikke. Nej. Rank op. Lad nu være. Våben på dig, din fede piklure. Jeg kan ikke få det våben med. Jeg flyver bare ned til dig, Kasper. Ja, jeg står op på taget, ikke også? Men jeg har et fucking våben i hånden, den ikke vil. Den står en helt røg for pikken med, han er nede og skyder efter mig. Ej, pas på. Nej! For fuck's sake! Hvor spotter du det? Jeg kommer hurtigt ned til dig. Jamen, skal vi ikke starte forfra? Nej. Nej, jeg spawnede op helikopteren lige var. Jamen, der står bare stadigvæk Team Lives 0. Ja, 0. Det er fordi, nu har vi ikke flere liv tilbage. Nå, den stod på ja, en. Ja, lige her. Ja. Nå. Get to the chopper, for fuck's sake! Bare sæt dig ind for helvede, mand! Han vil ikke, jo. Og for helvede, min albue. Ja. Jeg håber kraftedet med os, det bliver flot, eller bliver kraftedet med sur. Hvad er det, jo? For helvede, Kasper. Jamen, det er jo ikke hemmeligt. Det ved han jo ikke. Og jeg ved bare, at det er sådan, det lyder. Nej, det er for at se. Han skulle ind for 2 timer. Ja, okay. Så skulle jeg lige have min underbukse af. Der er en, der skriver Steffen. Den bedste og den sjoveste. Jeg tror nu ikke på det sidste, men Kasper er den sjoveste. Ja. Det var du ikke give os lidt ret i. Hvorfor jeg griner? Det er fordi, jeg
slå min hånd eller min albue ind i skrivebordet, og så ved jeg, at det lyder for de andre, som det siger brum, og så Kasper, han blev ved med at gentage det. Jeg hørte det med det samme, du ramte bordet. Ja. Jeg kender bare den lyd der. Vi er til hejsen, nå? Jeg har bare fået et helt nyt bord på min kontor. Albustod. Ej, så tager du en stik i frem, og så slår du mig. Jeg sætter den bare her. Hvad er det der? Ah, der er Peter. Bum, bum. Og så bum, bum, bum. Lad mig her. Så det er sådan, at Mathias Lund Ramsrød, jeg sagde ikke godt, blev enig om Kasper, han er sjovere end dig, du er fandme bedre til at spille med ham. Kom her og slut med røv. Jeg er en mig, der er til et hejst nu, og så har I fucking bare join. Og hvis I ikke joiner inden for 3 minutter, så begynder vi uden jer. 3 minutter er det jo helt sindssygt. Det er sgu da lang tid. Ja, vi skal også have tid til at spille. 3 minutter er jo sindssygt, det er sgu da lang tid, det kan jeg ikke nå. Altså, i gennemsnittet, der har vi nok ventet sådan 20 minutter på slow. For 3 minutter, det er ikke jeg kom derind for at dømme 2. Nej, der står stadig journey med dig. Nu står der ikke journey med dig. Kasper kom sidst. Jeg har været inden før Steffen over Kasper. Det står der ikke med mig. Steffen han joined først med mig. Er det bare sådan her eller hvad? Bum bum bum, lad mig høre dig sige. Bum bum bum, lad mig høre dig sige. Kasper, så er du ready? Næh. Jeg synes ikke, opdelingen er færre, så nu er jeg. Her nu. Bum, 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 lad mig høre Vi skal ikke tage det samme tøj for som mig. Jeg bliver sur. Nej, jeg kan ikke skifte. Bum, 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 lad mig høre dig sige bum. Bum. Selv de dage, hvor Steffen har været mut og trist, der har alle dine fundet at grine. Du husker alle de gange, du har været ked af det, så har jeg bare spist en hundelort, så er du glad. Ja. Har du spist din hundelort? Ja, sammen med dem. Ej, Kasper, han tager kanonen nu. Vi har bare delt en. Nå ja, det er den her. Den kan jeg godt huske. Sådan kan jeg heller ikke sammen med den. Man kan heller ikke starte noget uden du. Ej, den kan jeg også godt huske. Så for helvede. Bom, bom, bom. Lad mig sige, hey, jo. Bum bum, lad mig høre sig. Albustød. Woohoo! Det er sjovt, bedstefar. Oh, wow! Jeg kan indtage simmer. Det kan ikke jeg heller. Det kan ikke jeg heller.